greb jeg lige for dag. Hvem har sponsoreret det her? Otse. Jeg synes egentlig, trods af at vi har mange unge spillere med, og mange, der ikke har spillet så meget Superliga-fodbold endnu, så synes jeg egentlig, vi spiller rigtig godt. Vi mangler måske at komme frem til nogle chancer, men i store dele af spillet, synes jeg egentlig, vi gør det rigtig godt. Holder dem for mange, altså vi holder dem for store chancer igennem hele kampen, stort set. Så jeg synes egentlig, generelt synes jeg, vi gør det rigtig godt. Er det måske også det, der gør det lige den tand mere ærgerligt og bittert, at det ikke lykkes at få point med herfra? Ja, det er helt sikkert. Altså alle mand arbejdede stenhårdt i dag. Og det var også nødvendigt, fordi vi, altså hvis nu man kigger på rutinen og på det her OB-hold, vi møder, så spiller for spiller, så er de måske en eneste stærkere, end vi er, hvor folk de arbejder stenhårdt og i store perioder, i hvert fald i anden alder, der dominerer vi jo kampen. Så jeg synes egentlig, vi gør det rigtig godt. For dit eget vedkommende, der var du med for første gang i den her sæson. Hvordan var det at skulle starte ind? Altså, nu har jeg heldigvis været så heldig at få opstarten her med Superligaen, hvilket har gjort, at jeg synes, jeg ligesom er kommet i det gear, jeg skal være i forhold til første gang, hvor jeg blev kastet lidt for løverne, hvor jeg måske ikke var helt klar til det, hvor jeg føler nu, jeg er bedre forberedt. Jeg er mere klar til det Superliga-bold, så jeg synes egentlig, ja, at det skridt, det er ikke kun i dag. Altså, det har været helt opstart, hvor man ligesom har taget det der skridt fra unge spillere til Superliga. Jeg mangler stadig meget nu, men jeg synes, jeg er godt på vej.